Uh, der bliver holdt breakdance-konkurrence her! Oh, det vil jeg gerne være med til! Åh oh, ja! Åh oh, nej! Måske er du den bedste racerkører-fyr, men jeg er den bedste breakdancer-fyr! Se her! Ja. Som om! Jeg kan alle de fede dansetrin! Se, jeg har pakket dem! Der er en kuffert fuld af dans! Wow! Ja, hvad? Ja, Men kan du lave robotten? Ja! Hey, se derfor! Det må du undskylde. Det var en forfærdelig ulykke. Jeg prøvede at lave robotten, men det er det eneste dansetrin, jeg endnu ikke mestrer. Ja, det kan jeg godt ordne for dig. Kan du det? Ja da, det kræver bare, at vi er lidt ekstreme. Stort tillykke. Operationen er vellykket. Kan jeg lave robotdansen nu? Selvfølgelig, for nu er du jo en robot. Hvordan er det muligt? Det er enkelt. Jeg fjerner din hjerne og satte den ind i en robotkrop. Kunne jeg ikke bare have taget dansetimer? Jo, men det her er bedre. Vent og se. Fed krop, men det vil kræve mere end det at slå mig, robotfyr. Jeg er ikke en robotfyr. Jeg er en robotmand. Dødt, snor! Wow, hvad? Swiggle, swiggle, swiggle. Brrrr. Bada, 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 brrrr. Åh ja, hvad? Wup, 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 wup. Zip, zip. Åh, bop, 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 bop. Genstart, genstart. Kontrol alt elite. Hvor autentisk. Ja! Åh, sådan, mand! Hurra! Jeg vandt igen!